Vi står her i Nuuk Kangerlussuaq, omtrent 20 kilometer fra Nuuk. Vi står i en lille pynt i Børneøen, og vi kan se Sumitsaq-øen herfra. Det her sted det er et område, hvor der er Saqaqboblas, som er blevet dateret til omkring 4.400 år gammel. Selve området hedder Angit, som betyder noget med porøs sten, som der er et område deroppe. Vi har brugt 3 sommer til udgravning, og vi fandt en del redskaber og masser af afslag, som er hovedsageligt af gilliak og kvarts, som er meget typisk for Saqaq-redskaber. Det her område, den bliver oversvømmet af højvande, så man kan ikke rigtig se noget struktur i bopladsen. Vi kan ikke se noget. Vi fandt aldrig struktur i form af ildsted eller midtergang eller teltringe. Men vi fandt trækul til datering, og det er derudfra vi er til 4.400 år gammel. Det her sted er meget godt for at bosætte sig, fordi lige her udenfor om sommeren er der masser af sæler og hvaler, og der er også ambassader. Det er ikke forbavsende, at Saqaq-folket har bosat sig her. Har du prøvet at lave nogle, der er så små? De første mennesker kom til Grønland for ca. 4.500 år siden. De kom fra det arktiske Nordamerika. Faktisk helt over fra Beringstrædet har de spredt sig over Nordamerika i løbet af få generationer og kommet til Grønland for ca. 4.500 år siden. De har delt sig i 2 grene. Nogle har gået nord om landet, og andre har gået vest om landet. Dem, som er gået nord om landet, bliver kaldt for independence-kulturen, og de har levet i det nordligste og nordøstligste Grønland. Dem, som er gået vest om og bredt sig faktisk til resten af Grønland, kaldes for Saqaq-kulturen. Saqaq-kulturen har været meget livskraftig. Det har faktisk været den kultur, som har levet længst her i landet, da de har opretholdt deres kultur i ca. 1800 år, mens Independence 1-kulturen formentlig kun har boet i Nordøstgrønland i ca. 500 år. Vi står her i lokalet, hvor vi har lagt de originale genstande frem fra Grønlands stenalderkultur i forbindelse med forberedelsen af en udstilling netop om Grønlands stenalderkultur. Altså man kan hugge i tand med økse, det er også utroligt. Genstandene, som vi finder, når vi er på feltarbejde, er forbavsende godt bevaret, og det gælder selvfølgelig stenredskaberne, som kan se fuldstændig nye ud. Mange af de genstande, vi finder, ligger op på jorden og er ubeskyttet. Og det betyder, at de organiske dele, de dele, der er lavet af træ, knogler og tak, ofte er forsvundet. Men heldigvis så har vi nogle gode mødinger, specielt i Diskobugten, hvor det organiske materiale er velbevaret, hvor man kan se, hvordan knive har været skæftet, hvordan buer og pile har set ud, for eksempel. De ting, som vi har her på museet, det er for det meste kun stensager, og det er meget svært for beskueren at tolke, hvordan de stensager har været brugt. Derfor har vi lavet et projekt her på Nationalmuseet i Grønland i samarbejde med Danmarks Nationalmuseum og Universitetet i København, hvor forskere med speciel viden om Grønlands stenalderkultur er kommet op for at hjælpe os med at lave rekonstruktioner af redskaber og fangstudstyr, som vi kan bruge i udstillingen. Et af de væsentligste problemer for at forstå Grønlands stenalder handler om, hvordan menneskerne i Grønlands forhistorie fremstillede deres knive, deres skærende værktøjer. Og det gjorde de jo af sten.
Sten, som fandtes langs Grønlands kyster. Og jeg har her foran mig eksempler fra Grønlands stenalder, fra de tidligste mennesker, som kom til Grønland. Her ser vi nogle knive af det materiale, der hedder kisliak. Den ene er skæftet. Herover ser vi knive fra det, der hedder Dorset-kulturen. Og her ser vi en anden type knive, nemlig mikroflækkerne, altså som er en meget kort og meget skarp skærende æg. Jeg har nu fundet forskellige stenmaterialer frem, som vi ved, at man brugte i Grønlands stenalder til at lave knive og skærende værktøjer af. Samtidig har jeg medbragt de værktøjer, som vi blandt andet ved, at man brugte i Grønlands stenalder til at forarbejde stenmaterialerne med. Så vi skal lave et forsøg, hvor vi laver knive fra Grønlands stenalder. Det vi ser, der ligger her, er en kiselskifer fra Nusuaq-området. Og det er et materiale, man brugte i hele Vestgrønland i Sakra-kulturen, altså i den tidligste stenalder. Og den her type er en anden variant op fra Nusuaq ved Uummannaq. Så har vi en basaltsten her fra østkysten. Vi har en kvartsit-type, som man brugte blandt andet i Nuuk-området og i Nordøstgrønland også. Og så har vi de meget finkrystallinske materialer. Vi har en bjergkrystal, som man altså også kan forarbejde til flækker og til tynde knive. Og så har vi agaterne, altså halvædelstenen, som man også brugte, især i Dorset-kulturen. Og dem opsplittede man ved at slå på dem, så man fik nogle små blokke, som de her, der kunne anvendes. Jeg vil nu fremstille en kniv af det materiale, som kaldes kiselskifer. Og det er det materiale, vi finder op omkring Diskobugten, som især Sakra-kulturen brugte. Selve redskabet, kniven, skal findes inde i stenen. Og til det bruger jeg en hammersten, en slagsten. Det er den her type her. Nu ændrer jeg metoden, så nu bruger jeg et nyt værktøj til at slå på stenen med. Og jeg bruger den store takhammer, og det gør, at jeg kan fremstille nogle meget tynde, store afslag, som kan bruges til andre redskaber, men samtidig tynder stykket ned, så det kan blive en smal og fin kniv. Så hele fidusen, det er at slibe kanten, før jeg slår, således at jeg kan få en meget stærk æg, jeg skal slå på. Og når så jeg rammer den hårdt, så er det meningen, at der gerne skulle komme et større afslag nedenunder blokken her. Så det lykkes meget fint. Så kan man se stykket, hvordan det bliver slået af. Og samtidig ser man en meget karakteristisk form heroppe, som vi kender fra Sakra-kulturen. Men den her har jo en ganske skarp æg, som vi kan bruge også til et redskab senere. Den er meget, meget skarp, faktisk. Jeg se. Nå, det er til at lave kniv med. Præcis, det er en kniv, jeg er ved at lave. Sejt. Ja. Vil du prøve at skære med den? Den der lille en der. Du kan se, om den duer. Bare skære på den der.
Der fandtes mennesker i jo ikke. 4.000. Hva? 5.000 år siden. Ja, næsten 4.000 år siden. Det gættede jeg. Her i Nuukfjorden, der levede mennesker, som stenaldermennesker brugte den der slags kniv. Så nu er det ved at være et rigtigt blad, hvor basen bliver hernede, og skæftningen og spidsen kommer herop. Den er meget tynd, men mangler stadigvæk en regelmæssighed i sin æg. Og så en endelig formgivning, kan man sige. Men jeg er rigtig godt på vej med det her stykke. Det skal nok blive et rigtig fint knivblad. Kommer basen hernede. Ja, vi startede med jo en forholdsvis stor blok af det her kiselskifermateriale. Og nu er blokken ligesom reduceret, kernen er tilbage, og knivbladet er fremstillet. Det er næsten færdigt nu. Jeg mangler bare at lave æggen helt præcis skarp med en trykstok. Det er satme snart et murvåben, det her. Knivbladet, som jeg startede på for noget tid siden, er nu faktisk færdigt. Det skal selvfølgelig skæftes. Det har nu en virkelig skarp æg, og smalt og fint, symmetrisk. Og det er meget typisk, sådan som det ser ud, når vi finder stykkerne på bopladserne i Sakra-kulturen for over 4.000 år siden. Nu kan vi prøve at se, om vi kan skæfte kniven. Det er jo sådan set det sidste, vi mangler, inden vi rigtig kan bruge den. Og til det har jeg lavet et skaft af drivtømmer. Det er lavet på den måde, at det første er formet, og så er det flækket. Og så er der her lavet en udsparing til selve basen af bladet. Vi kan så lægge den i her. Det passer sammen. Og så klemmer det om bladet. På den måde her. Og så er det, at jeg kan tage en senetråd og trække på her. Nu har vi arbejdet nogle timer med den her kniv af Sakra-type, og jeg glæder mig virkelig til at se, hvordan den her kniv vil kunne skære, for eksempel i en sæl. Ja, så det jeg gør nu, det er, at jeg forbereder den lille sted, hvor jeg skal trykke flækken af. Det skal være en lille flade, som jeg kan sætte den her lille trykstok på. Selve mikroflækblokken placerer jeg i den her holder her. Det er simpelthen for at kunne holde den fuldstændig stille, når jeg skal trykke. Der var den. Så kan man altså præparere kanten en lille smule med stenen på den måde her. Og så spænder jeg med benene imellem. Så jeg stiller den lille
trykstok her på kanten af blokken. Og så spænder jeg både med benene og med armene ned mod kanten. Og når så der er opbygget en stor spænding, så trykker jeg nedad. Der var den. Den ligger her jo. Ej, den er fin. Det, der skal ske nu, er, at vi skal varmebehandle nogle af de her agater og calcedoner, som vi kender fra Grønlands stenalder, som vi ved, at man har brugt til blandt andet fremstilling af mikroflækker. Og varmebehandling kan vi gøre ved at sådan set begrave stenene i sand i et ildsted, og så tænde ild over det. Og så får de en ganske langsom opvarmning og nedkøling, sådan så de ikke springer, men sådan så de ganske roligt varmer op og køler ned. Og ideen er, at de skal have omkring 300 grader, og så ændrer de deres krystalstruktur. Det bliver meget nemme at flække og meget nemmere at bearbejde. Her kan du klare det med en ret kort æg, ikke? Ja. Og jo skarpere bedre, ikke? Når den er helt ny, eller hvad det hedder, så behøver du slet ikke køre den op og ned, tror jeg. Så Nej, du simpelthen du ikke. Så kan du bare holde den på. Lige præcis. Det er bedre. Prøv at glide ned. Den der, det er de skarpeste. Den har selvfølgelig den længste æg. Jo, vi skal lige prøve med den store. Ja. Det kan den ikke, vel? Jo. Jo, det kan den sgu. Ja. Du kan godt skære til. Så prøv, så prøv den anden her. Jamen. Prøv ligesom at mærke forskel, ikke? Ja. Det er bare for at mærke, om den er skarpere. Det er den, hva'? Ja. Hvad ville du foretrække selv, hvis du skulle skære den op? Den der eller den anden? Jeg tror, at den anden. Ja, okay. Ja. Siguro meron ng nakutan. Det er bedre at holde på den. Nikä kisessään Ja, men lige på Sitten vielä annan mamma. Den, der virker bedst. Det er ikke nogen tøllekniv. Det er en god kniv.
skal ikke skærpe til noget. Jo mindre tyndt vand i jernpind, jernblad. Så er det sværere med den der. Mange i det senior kan du ramala. Ayo kami. Una pita nok pa kami. Maria sunga. Man kan ikke spise muskelsovs uden også at svare sig. Det er Dorset. Den virker nok lidt som den, men den er nok skarpere end den der. Men den der er også meget, meget skarp. Ja, ruster jeg stort blad, helt sikkert. Men de kan jo have haft en helt anden parteringsteknik jo. Det kan de godt. Ja. Ui, sammen. Senior kan du. Undgå. Sindssygt. Ang iba siya pa. Kinama. Den skærer fint, synes jeg. Absolut. Ja. Meget Siger sjovt. Dorte også, at den gør. I byen nok. Og så min navn. Og der kommer nok der så. Den er skarp, og den er god til at holde i hånden. Ja, ja. Det er godt. Så, det er jo der. Men den Det her det er sådan en skraber. Det er skrabe skinnet rent med. Okay, En dobbeltskraber hedder det, så man kan vende den om. altså under skrab Det vi skal eksperimentere med i dag, det er at kløve drivtømmer op. Vi har i arbejdet med Sakran-kulturens inventar fået et meget klart indtryk af, hvor stor en rolle træet spiller. Man kunne faktisk gå så langt som at sige, at man ikke burde kalde det stenalder, men man kalde det træalder i stedet for. Når vi skal udspalte drivtømmeret, så bruger vi kopier af kiler, der er fundet på Sakra-kulturens bopladser. Og der er to typer. Den ene, som jeg har her, det er af hvalknogle, og den anden er af rensdyrtak. Så er der nogle kraftige hakker ind i overfladen på kilerne her. De kommer helt naturligt, når man tildanner det med øksen. Men derudover, så har de faktisk også det praktiske formål, at de forhindrer kilen i at hoppe ud igen, når vi først har banket den ind i. Her i Grønland, der er meget lidt træ generelt i landet, så man har måttet basere, i de her lidt nordlige egne, måttet basere sig på drivtømmeret alene. Og det er drivtømmeret, der har haft en meget lang rejse, helt fra Sibiriens nordkyst, rundt i Polbassinet, ned langs Grønlands østkyst, rundt om Kap Farvel og endelig herop til Nuuk-området, hvor de bliver fanget i skærgårdsområdet i store mængder. Her forrest ser vi det stykke drivtømmer af lærketræ, som vi lige har udflækket. Det er et hårdt og rødt træsort. Og bagved her, der ser vi så grantræet, som også er et stykke drivtømmer, vi ofte finder heroppe, som vi har udkløvet et eksempel af her. Det jeg er gået i gang med nu, det er at tilhugge et stykke udkløvet gran til et bagskaft til en harpun. Og til det bruger jeg en økse af det materiale, der hedder kiselskifer, skæftet i en holder af rensdyrtak og suret til et skaft. Det er en slæbemæg, den har.
Det redskab, jeg vil prøve at bruge nu, det er en knivtype fra Sakra-kulturen, som har slebet æg. Skæftet på den her måde. Så det redskab, jeg vil prøve nu, er en såkaldt sideskraber. Den er lavet af sådan en agat, så den har en hård kant. Det redskab, jeg skal til at bruge nu, er et redskab, vi typisk finder på Sakra-bopladserne. Og det er jo sådan set bare en pimpsten, som er flyttet hertil fra Island, og som man har kunnet samle op på kysterne. Og det har sådan en porestruktur, som gør, at når man bruger den, så har den sådan lidt en slibe, en meget kraftig slibeeffekt faktisk, som kan glatte skafterne, og faktisk også tynde dem ret meget ned. Ja, så er bagskaftet til harpunen ved at være klar til at kunne bruges til at kunne binde på et forskaft, og hvorefter selve harpunhovedet kommer. En harpun består foruden af det bagskaft, vi har lavet, af et forskaft, af et harpunhoved og af et harpunblad. Og det vi skal i gang med at lave nu, det vil være forskaftet. Og forskaftet er lavet af et organisk materiale, det er lavet af enten hvalros, tand, det kan være lavet af hvalknogle eller rensdyrtak. Vi skal lave et af hvalknogle, men vi vil vise, hvordan man kan fremstille den her slags genstand i et stykke ren tak. Og der vil vi bruge en bestemt teknik, nemlig en stikkelteknik, og det er sådan en fure-teknik, der gør, at man kan splitte de her hårde organiske materialer op i fine stykker. For at vi kan arbejde med det her rensdyrtak, er det nødvendigt, at det har ligget i blød et stykke tid. Herefter vil det være blødgjort så meget, så vi kan arbejde med det, så vi kan bruge den her stikkelteknik, hvor vi vil lave nogle furer, for til sidst at få en lamel ud af det, som vi kan videre bearbejde. Det jeg nu gør, det er, at jeg forarbejder en lamel af hvalknogle, som vi har lavet med en stikkel. Og den her hvalknogle har ligget i vand i en 3-4 dage nu, og den kan forarbejdes meget fint med økse. Så er forskaftet til harpunen ved at være færdig. Det er jo lavet af hvalknogle, som er stiklet ud til en lamel, som så er tilhugget med øksen, tilskåret med en kniv af sten også, og glattet med stikkelkant, og til sidst med pimpstenen. Og bagenden af skaftet er, det her forskaftet er skåret skråt af, og det er her, at bagskaftet skal på. Forenden derimod, den er en hulning lavet ned i, som er foret med en lille træprop, og i det her forskaft, der skal selve harpunhovedet så sættes ned. Til besnøringer og suringer, og i det hele taget til snore, skal vi bruge sene. Og her er det sene fra rensdyr, som er taget ud af dyret, som er tørret og som er banket. Og så kan man altså trække fibre ud af senerne. Og dem lægger man i vand, og så bliver de bløde og smidige.
Nu mangler vi harpunbladet til selve spidsen, og der skal vi fremstille det af sten. Og det gør man ved at tage de afslag, vi har fremstillet fra kniven. Og det kan man altså formgive ved at trykke meget forsigtigt på kanten med den her trykstok her. Og så lave et blad, der har en meget præcis form. Og så for at den passer ind i den her lille slis, så er det altså nødvendigt at slibe selve det her lille blad, så det præcis klemmer om bladet der. Så er harpunskaftet med alle delene faktisk blevet færdig. Foran mig her er så den del, vi mangler, nemlig kastetræet. Den er lavet af hvalknogle, og der er en fure her til at lægge skaftet ned i, og en lille torn, hvor bagskaftet så skal sættes fast. Jeg kan lige prøve at lægge den i. Sådan her. Det der så er ideen, det er, eller fidusen, det er, at man får forlænget armen, når man kaster. Det vil sige, at jeg kan kaste på den her måde her, og så vil harpunstykket forlade kastetræet på den her måde. Fremme ved forskaftet sidder harpun hovedet fast, og det vil så udløses i det rammer en sæl eller et andet pattedyr. Og sidde fast på skaftet alligevel på grund af den snor her, der vil så udgøre en slags modstand igennem vandet for dyret. Og så kan man så sejle op til dyret og fange det. Det, som Christian David kaster efter, er en udstoppet grønlandssæl, og det er et frisk skind, vi har brugt. Og han kaster fra en 25-30 meters afstand. Og han er meget, meget tæt på at ramme, men det er også fuldstændig nyt for mig at kaste med sådan en let, meget let og fin og tynd, slank harpuntype, som lige præcis den her fra Sakka-kulturen er. Så derfor så er der ikke noget at sige til, at han skal ligesom skyde sig af med den. Altså han er jo Grønlands mester, men det er med en lidt større harpuntype, nemlig Thule-kulturens harpuntype. Madone, inorno salora. Ama kuminan unger så og det han siger er, at han kunne godt tænke sig, at kastetræet var en lille smule bredere for neden, fordi han korrigerer sit kast, mens harpunen sådan set stadigvæk står i kastetræet, mens han kaster. Og der bruger han en bevægelse en lille smule sideværs. Og vi har jo faktisk kun fundet de øverste 20 cm af kastetræet, så der er en mulighed for, at de sidste omkring 20 cm af det her kastetræ, som vi har rekonstrueret, at det godt kunne være lidt bredere for neden, end vi har lavet det. Men det bliver spændende at se, om der kommer et fund, der ligesom kan afsløre, hvordan hele kastetræet har set ud. Men den flyver meget godt i luften, synes jeg. Altså den flyver meget godt igennem. Den kommer flot ned med forskaftet først. Men det er fantastisk at se, hvordan den flyver fuldstændig ret gennem luften. Sådan lidt med bagenden nedad i de første 15-20 meter. Så retter den sig ud, og så flyver den med spidsen direkte skråt ned mod havoverfladen og går ned med temmelig stor kraft i havoverfladen fra omkring 45 graders vinkel ned enten på byttet eller som Christian David her kaster nogle gange lige ved siden af. Han giver den jo retning, altså det vil sige, at når han ser, hvordan den flyver, så trækker han til en af siderne, alt efter mens han kaster. Og det er sværere med et tyndt håndtag. Ja, Christian David han kastede til sidst harpunen direkte ind i sælen, simpelthen bare for at se, hvordan den stenspids, det stenblad, der sidder på harpunen, og det lille harpunhoved ligesom ville virke i, når det ramte en sæl. Og den røg faktisk næsten uden problemer cirka 20 cm ind igennem sælen.
Så det er åbenbart et blad og en konstruktion, der uden problemer kan gennemholde og penetrere en sæl. Vi har kun halvdelen. Den her. Vi har kun hertil. Vi ved ikke, hvordan det her ser ud. Vi har kun den del. Resten mangler vi. Okay. Det vi har fundet, det er brækket. Så det kan godt være, at det ser anderledes ud hernede. Og lige hvad er det, som I fandt? Ja, vi fandt kun halvdelen. Den der del. Vi fandt ikke den der del. Så måske den har været anderledes hernede ved hånden. Ja. Hvordan tror du, den har været? Sådan der. Brede. Ja. Mm. Hvis jeg... Du kan bedre styre den. Den er bred. Ja. Og så skal vi bunde her fra den anden ende. So we are making reconstructions for the exhibition. Yeah, so we have some stuff from there I can show you later. Så henter jeg lige noget mere vand. Det er fint. Kan du svare på det? So the heat just transfers across. It's not directly on the flame. Det jeg sidder ved her, det er en midtergang. En typisk konstruktion, de første grønlændere fra Sakak og Independence-kulturerne har benyttet sig af. Den her midtergang er noget mindre end dem, vi typisk finder på bopladserne. De kan være op mod 2,5 meter lange og er gået fra teltets indgang til bagside. Centralt der er placeret et ildsted, og ved siden af har man altså forskellige kamre til opbevaring af brændsel og kød. Og her har vi for eksempel lavet en beholder af sælskind, som vi skal prøve at koge vand i ved hjælp af kogesten. Og når først der er god varme dernede, så er det jo nemt at holde gang i den, ikke? Vi kan nu se, at vandet er blevet bragt i kog ved hjælp af de her kogesten. Det går faktisk temmelig hurtigt, når stenene er varmet rigtig godt op, og de er glohede. Så opnår vi hurtigt en temperatur omkring kogepunktet. Man skal dog være opmærksom på, at temperaturen falder det tilsvarende hurtigt, så det har været nødvendigt konstant at tilføre nyopvarmet sten. Det er delen med en succes, det her. Det var meget god, ikke? Ud fra de arkeologiske fund af Sakakpladser i Grønland, har vi rekonstrueret sådan en teltplads, en Sakak-teltplads. Og det man finder, det er jo midtergangsildstedet, og så en kreds af sten til at holde teltdugen ned med. Og her har vi så konstrueret et telt hen over pladsen her med teltstænger af træ. Og det er jo sådan, at de har jo haft en hel del drivtræ, som de har kunne lave teltstænger af. Og det er så det, vi har sat op her. Så kan man diskutere faconen på det. Men sådan som teltringene ser ud, når man finder dem, det er sådan rundt til ovalt. Og så med det her midtergangsildsted. Det er typisk med sådan et ildsted, og så er der større eller mindre længde af flade sten på hver side. Ildstedet, det er altid med syede sten, finder man der. Og ideen kunne jo være, at de sten bliver varmet op til madlavning eller til at smelte vand med. Og her har vi lavet et forslag med et sælskind, der ligesom er spændt op her ved siden af. Men ellers er det jo altså det centrale midtergangsildstedet, og så brikse på hver side, og her er det jo muskusokseskind, og vi snakker jo om, at det er Independence 1, de første inuiter i det allernordligste Grønland, og der var jo hovedjagtvildet
de her moskusokser. Og vi forestiller sig også at teltet betrukket med moskusokseskind, hårside mod hårside, sådan 2 lag, og så ser vi så indersiden af skindene her, og det har givetvis isoleret vældig godt med sådan 2 lag. Her vil vi gerne præsentere syning i skind. Syning, som vi forestiller os, de første inuitter i Grønland har båret sig af. Det at sy i skind er jo uhyre vigtigt for overlevelse i det arktiske. Det vi har gået ud fra, det er, hvad vi har fundet i de paleoeskimoiske hustomter, eller telttomter. Og her har vi så nogle eksempler på synåle. Og det er jo betagende at tænke sig, at de har syet jo alle de her klædedragter og teltdue og sådan noget med de her små bindnåle. Vi finder ikke store nåle, det er de her små, det drejer sig om. Det at fremstille en bennål kan vi lige prøve her at kigge på, og vi går ud fra en knogle, der er fundet i sådan en paleoeskimoisk teltruin. Det er skinnebenet af en hare, en polarhare, og her kan vi se, hvordan paleoeskimoen med sin stikkel har skåret en rille i her i knoglen, og på den anden side kan man se, der har han fået skåret noget materiale væk til at lave sådan en bennål. Og vi kigger lige på, hvordan man kunne gøre det med de samme redskaber. Her har vi, det er så en knogle af en gås, men materialetykkelsen er det, de har også brugt fugleknogler, så det er fint, og materialetykkelsen er det samme her. Man kører med stiklen frem og tilbage i den her revne. Stiklen er jo et skæftet stenredskab, som er skarpt ude i spidsen, og ved at køre den her frem og tilbage, kommer man efterhånden igennem, og så får man et stykke ben ud. Det kunne se sådan her ud. Det er også fra fugleknogler. Så får man sådan et stykke ben ud, som så skal slibes til. Og der er det meget interessant. Der har vi i de der paleoeskimoiske tommer fundet masser af pimpsten. Pimpsten, som formentlig er drevet fra Island. Pimpsten er jo let, det flyder, drevet i vandet og er blevet aflejret langs Grønlands kyster. Og vi finder masser af det i de paleoeskimoiske tomter, og der er slibet spor i det her pimpsten, som er meget skarpt. Det har været deres slibesten eller sandpapir. Der har de kørt de her udskårede stykker ben i den her pimpsten og slebet dem til. Så er der selvfølgelig det meget interessante med selve øjet i nålen. Det er jo ganske lille bitte. Og paleoeskimoerne havde ikke noget metal, så man kan jo være dybt beundret over, hvordan de har lavet sådan et lille bitte hul. De har måske lavet hullet, inden de sleb nålen helt tynd, men de har sandsynligvis brugt noget af deres flintmateriale til at lave det der hul med. Som sytråd har de jo givetvis brugt sene. Det er jo i hvert fald kendt blandt eskimoer. Og vi har her noget seneværk fra rensdyr. Sådan en samling sener, som man så kan ligesom splitte op i tykke tråde, om man vil, eller tynde tråde. Men senetråd er enormt stærkt.
Ja. Men jeg kan se, altså, det der, at skin ikke er vådt, er en fordel. Ja. Fordi så bliver Nemlig. spidsen ikke våd. Hun siger også, at det er meget nemmere at sy, når det er tørt, og det er tyndt. Ja, men man skal jo lige vide det. Ja. Det der ser meget overbevisende ud. Mm. Og man skal have sådan en et Prik. fingerbøl. Ja, til at holde imod, men det var også lidt det, jeg savnede ja. i går. Det jeg prøvede med et stykke træ eller Ja. sådan noget, men ja. Men de har jo haft skin som fingerbøl, Ja, ikke? sandsynligvis. Ja. Vi har i hvert fald nogen stillet. Ja, simpelthen, ja. Fint. Godt. Super fint. Vi skal have noget vand til at koge. Og da vi ikke har nogen gryde, vi skal jo ligesom efterhøre, hvad de tidlige eskimoer gjorde. Ja. Er det der i sælen? Det er 2 sæler, ja. Der ligger skinnet af 2 sæler. Så skal vi have varme sten ned i her. Lidt, så det koger. Er det dejligt varmt? Ja. Bøse dreng, du tager dem væk med fingrene, hva'? Det der mig. Ja, det er godt. Ja, vi kan. Okay, Jeppe, nu hiver jeg den op. Ja. Så skal vi faktisk trække den med remmen, Ja. Jeppe. Så vi skal have den hen der. Der har ikke været en stor træstamme med den her type til rådighed. Så det vi gætter på, det er, at det oprindeligt er foregået omkring en stor sten, hvor man har taget et lille stykke ad gangen. Den er rød. Ja. Vi er nu rykket ind i Snitterboa, eller snedkerværkstedet her på Nationalmuseet i Nuuk. Og der skal vi kigge på et meget sensationelt fund, nemlig fundet af en del af en tromme. Og med den her tromme, der rykker vi trommens historie cirka 3.500 år tilbage her i det arktiske. En af de 2 trommefragmenter, der er fundet, det er det, jeg sidder med her. Det er et 2 cm bredt stykke, 24 cm langt, og sådan set en liste, 1,5 cm tyk, med en kraftig fure ned igennem, hvor snoren har gået, skinnet er gået ud over, så remmen har siddet inde i her og holdt skinnet på plads. Vi har kæmpet ganske meget med at få rekonstrueret den her tromme. Og her er så nogenlunde, hvordan vi forestiller os, den skal se ud. 70 cm i diameter, den er usædvanlig stor. Der skal man helt til Alaska for at finde noget tilsvarende. Det, der har været det store arbejde, det er først og fremmest at få fundet ud af og få bukket træet rundt, så vi får dannet en cirkel.
der kan støtte trommeskindet. Jeg må indrømme, at vi indtil nu ikke er lykkes med at gøre det på den måde, vi forestiller os, de har gjort det i Sakrak, altså ved at lave en rende, lægge sælskind i og varme det op med kogesten. Så vi har måttet hoppe over til at bruge moderne metoder, hvor vi har lavet en lille Stomp-maskine, hvor vi har sendt varmt vand ind i, for at få det dampet tilstrækkeligt til at bugte. Samlingen af den er meget simpel. Det er en besnøring, der ligger heroppe i toppen, på samme måde som vi har set med de andre dele af Sakrak-inventaret. Ja, men lad os prøve at få dampet det her stykke træ, så vi kan se, om vi kan få det bøjet. Laskefladen er lavet i modsat retning, eller på tværs af den retning, som vi har lavet de andre laskeflader i. Forhåbentlig kan vi få en lidt mere jævn cirkel på den måde. Så kommer vi trommerammen ind i vores lille hjemmelavede dampmaskine her, som er en kopi af en dampmaskine, som er lavet over i kajakklubben, som de bruger til at dampe træ, som de skal bøje til mandehullerne i deres kajakker. Vi har ikke rigtig fundet ud af at få lavet en dampningsteknik, der minder om den, man måske har brugt tilbage i Sakrak-tid, så vi bliver nødt til at lige køre med den her metode til at starte med. Og princippet er jo, at vandet inde i den her kedel, det bliver bragt i kog. Dampen køres op igennem røret, op i det store rør, og der ligger vores trommeramme, og varmen og væden skulle så gerne gøre, at træfibrene inde i trommerammen bliver løsnet. Er der nogen, der ved, hvad det er? Trommedanser. Tromme, ikke? Så der mangler lige et skind på den. Så håndtaget her. Vi har faktisk fundet en tromme fra stenalderen, men der var ikke skind på. Det var kun den her kant her. Et lille stykke af kanten. Og så kunne vi regne ud, at det var en tromme, fordi det er der, hvor der er den her rande her. Det er her, hvor man suger skindet, trommeskindet på. Så det er kun på de her, på en boplads. Det er det sted, man bor. Sådan. Det skal altså virkelig gå langsomt. Den skal gå rigtig langsomt lige her, kan jeg mærke. Okay. De har sikkert haft nogle gode bandeord også. Så der lyder lidt. Kommer nu lige. Skidt nok lige snart den kommer over. Når jeg har fået den trukket ned, så spænder jeg den op med den lille valknogle pind, vi sætter ind i, som vi så drejer nogle omgange, så snoren bliver endnu strammere. Og så får vi se, om det holder den her gang. Det er jo 6. eller 7. gang, vi er i gang med det her skind, hvor det er mislykket at få det til at hænge ordentligt fast. En af problemstillingerne, vi står i, er jo, at vi bruger tyndskåret sæl i stedet for det, man almindeligvis, altså man bruger mavesæk af isbjørn eller narhval. Så prøver vi at bruge skind, sådan som man har gjort det i Alaska og over blandt Caribou-eskimoerne over i Canada. Og det opfører sig altså temmelig anderledes end mavesækken. Så vi havde en nordgrønlandsk trommebygger nede i sidste uge og prøver at hjælpe os lidt med det. Og det hjalp altså ikke meget, fordi han også bruger de mere sådan traditionelle inuitiske, altså for det her område, måder at betrække sin tromme på. Så laver vi lige den sidste stramning her. De andre gange har vi jo strammet den så hårdt, vi overhovedet kunne. Men den her gang prøver vi at dels kun fugte skindet rundt i kanten, og dels ikke trække den helt så hårdt til. Fordi de andre gange, der har den enten trukket hele rammen skæv, eller den har simpelthen trukket snoren af selve trommen. Og nu er det ved at være sidste øjeblik, for i eftermiddag skal vi have
have den brugt, hvor der kommer en, der skal spille på den, så det er sidste chance at få det til at fungere, det her. Og vi er på 6. 7. forgæves forsøg på det, så det lyder altså ikke helt galt. Man kan godt forestille sig, når den tørrer op, og så er der for alvor lyd i den. Det går ikke. Vi er nødt til at få det der strammet op. Er det ikke rigtigt? Jo. Det er jo sådan, man skal gøre det. Mm. Jeg har bare så ikke stærkt nok tænder selv, tror jeg. For den skal faktisk slås på skiltet, tror jeg. Nej. Det synes jeg er nogle af de der Alaska. Nogle her, ja. Nogle af dem. Den tynde. Se, der kommer ikke noget lyd på den. Jeg kan godt høre det. Den skal være dør helt, bare. Ja. Det er helt tyndt. Ja. Og så meget solid. Ja. Så den kan tåle det? Ja. Okay. Det var simpelthen herligt, det her. Ja. Lyden af sakrak. Ja. Okay. Nå, nu skal jeg have en. En af de mere spektakulære fundgrupper, der er blevet fremdraget fra de 2 permafrosne pladser oppe i Diskobugten, det er buedele. Jeg står her med et stykke, der skal over i vores udstilling her på Nationalmuseet i Nuuk. Det ser jo sådan lidt mørkt og forkrøblet ud, men det har også ligget hen med 4.500 år i jorden. Hvor fik man træ til at lave en bue? Drivtømmer. Det var rigtigt. Det er det samme, som der også er heroppe Tang. og her. Heller ikke tang. Ja, nu skal jeg vise jer det. Sene! Det er sene, ja. Så man bruger senerne for dyrene til at lave snor af. Er det ikke smart? Er det så også sene, det der? Ja, det er sener. Senerne fra hvad? Er det der også sene? Rensdyr, de er gode. De har nogle lange ben. Jeg står her med sum af vores anstrengelser, den færdige bue. Det vi ved med sikkerhed ved at kigge på alle stumperne, det er, at buebenene har nogenlunde den her udformning, hvor de ender i en fin laskeflade i hver side af buen her, mens håndtagstenen, vi har sat på her, den er sådan delvist gætværk. Det vi har at gøre med, det er en barnebue, 50 cm lang, hvor det ser ud som om, at de 3 dele udgør et kontinuerligt stykke. Herude ligger senetråden, der forhindrer buen i at blive revet over, når man trækker i den. Og så ligger der kraftige besnøringer på hver side af håndtaget. Det har ikke været helt succesfuldt, vores eksperimenter. Vi har faktisk revet 2 buer over før. Og det kunne godt mere end antyde, at vi ikke har helt fat på, hvordan den her konstruktion skal virke. Den sidste af dem har vi endnu ikke knækket, og jeg tror nu heller ikke, vi knækker den. Der har vi nemlig lavet benene af lærk, og vi har altså også ganske få stykker af lærketræ. Du har sagt, at den knækker helt vildt nemt, så jeg er helt vildt stresset. Der er alligevel sådan lidt fart i den, kan jeg godt se. Det er ikke sådan helt tosset.
Det er ikke helt, men... Kaven er ikke helt på den her. Er ikke helt. Det kunne godt have været en lille smule dybere på den. Det kan vi hurtigt lave. Ej! Det var tæt på. Den skyder faktisk godt nok. Det er bare mig, der ikke kan ramme, men det er så... Men den knækker lige nøjagtigt bag ved bevægningen her. Ja, og det er præcis ligesom sidste gang. Det var faktisk der nøjagtigt det samme sted, de har knækket de andre gange. Bevægningen skulle have været længere ude. Nej, men du kan se bevægningen, den møver sig lige ind i den, skærer igennem det der håndsektion. Ja. Om det er med til, at den laver det der knæk lige der, så den faktisk bryder ind. Ja, det kan jeg godt se. Men det var mest den der, fordi den løber ind også og går ind. Det er jo noget lort at lave noget med knast i, ikke? Jo. Så. Smukt. Men nu fik vi da nogle skud. Ja, men det var rigtig fint, fordi vi fik den faktisk fyret af, så det så overbevisende i stedet for det der forleden dag. Og det bare var... Hvis man lægger noget forstærkning på forsiden. Den er en Vi skal lave øjenopera. Under. Så bruger de det stående. Ja, og det der så er smart, de skal også prøve at vise derovre, at når de kommer til kastetræerne, Thule, så er de jo næsten alle sammen valgafstandsforstærkning i enderne.